Så siger vi tak for din indsats. Nu kan jeg se på tiden, at I har fået 50% ekstra. I var oppe på 7,5 minutter, så det er et spørgsmål om, hvis jeg skal dele sol og vind lige, så får de andre også lov at gå lidt over, hvis det bliver nødvendigt. Må jeg lige bede om den lille klokkeværk, det er? For nu skal vi over til de to folk, der repræsenterer ja-siden, og til jeres orientering. Så er det Leon Friis Jørgensen og Gudmund Hindberg. I får selv lov lige at vente derovre, så I kan følge lidt med i det. Vi siger mange tak, og vi holder mikrofonen op her, fordi at, det er bare en servicemeddelelse. Det tæller ikke med i uret, vel? For at der er ikke så mange mikrofoner hernede. Jeg vil også starte med at sige tak, fordi vi måtte komme i aften, og det er rart, at vi på den måde også får noget debat, og også omkring nogle diskussioner, som er i afdelingsbestyrelsen, så beboerne bedre kan følge med i sådan nogle ting. Det er glimrende. Allerførst vil jeg så starte med at sige, at det er jo skræmmende, at man får en introduktion i, hvordan man ødelægger ting. Det havde jeg sgu ikke lige ventet, Bette Raspe Petersen, og du glemte nok at fortælle om den anden, der store pind der, om den var lovlig. Det er fint. Men jeg synes bare, det er alligevel skræmmende, at man demonstrerer, hvordan man kan ødelægge ting. Det synes jeg ikke er særligt betryggende. Med hensyn til kameraplacering og hvad det kan tage af forskellige hærværkstyper, så er det jo også, at ja, elevatoren er en stor del, men det er jo også det, der er det omkostningstunge i det. Men alt det andet hærværk, der foregår rundt omkring udenfor og på kældernedgange og andre ting og sager, det er altså også noget, der bonger i den grad. Plus, at det er også samlingssteder for forskellige mennesker, som ikke har på den måde måske har de helt onde hensigter, men måske gør, at andre beboere føler sig utrygge ved, at de stemmer sammen der, og måske i princippet begår noget ulovligt, om det så er det ene eller det andet. At man skifter mellem nogle rygevarer, som man egentlig heller ikke må bruge, og så nogle penge. Sådan er det. Med hensyn til netop, at hvorfor jeg går ind for videoovervågning, det er netop, at jeg skulle være træt af at bruge mange penge på at hårde huslejen og betale til de her ting. Og det er jo også helt klart, det er jo ikke sagt noget om, at jeg er imod, at det er, at det kræver, at man samtidig også har nogle andre tiltag, netop omkring også de unge, og i dette indeværende år er Værebro Park også med i noget, der hedder øget social indsats, hvor man også vil prøve at få fat i de unge mennesker. Og det er økonomisk finansieret via staten med en stor pose penge. Og der har været en stor arbejdsgruppe i gang med det, der hedder distriktsmøde herude med institutionerne, og kommunen, og SSP, og skolen, og så afdelingsbestyrelsen. Og det ser vi meget frem til, at det også kan give et løft. Men præcis det her ville være med til, og som Birk Nielsen sagde, politimanden, at det er kommet for at blive. Og jeg vil egentlig bare sige, at jeg synes ikke, vi har råd til at lade være ud for de omkostninger, det har, og de omkostninger, det vil få fremover. Så vil jeg lige give ordet videre til Gudmund, som har noget supplering. Ja, jeg vil også godt sige tak for det, vi har måttet komme her i dag. Og jeg sidder her med en liste over de ting, der har været fået hærværk på her fra inden for cirka 9-10 måneder. Og jeg synes, det er skræmmende. Og det er rigtigt, som Ali Imre var inde på før, at det er elevatorerne. Og det er måske ikke lige det, at vi har videoovervågningen. Men det, vi har videoovervågningen, gør måske, at folk vil være opmærksom på. At høre eller ser man et eller andet, så vil man gå videre med det. Fordi jeg er helt sikker på, at meget af det hærværk, der foregår her, det er en bestemt gruppe, der gør det herude. Det er ikke bare tilfældigheder, der gør, at mennesker kommer forbi, smadrer noget ude og sparker vores døre ind og så videre, så videre. Og med hensyn til, jeg føler mig ikke ramt på nogen måde, at jeg har videoovervåget. For det første, så ved jeg en ting. Der er ingen af os i afdelingsbestyrelsen, som går ind og kigger noget igennem derinde. Det er, frem der bliver opdaget noget hærværk eller andet, så henvender man sig til politiet eller noget vold, og så er det dem sammen med ejendomskontoret, der går igennem. Det er ikke nogen af os andre, der går ind og kigger på noget som helst. For øvrigt så har jeg ikke noget at skamme over ved at gå rundt i Værebro Park. Det tror jeg da ikke, at der er ret mange mennesker, der har.
Men jeg synes, det er skræmmende, når man sidder her, at vi har brugt 1.275.000, og deraf kommer der ca. 350.000, som ikke er regnet med i denne post, fordi det er noget, at de blå mænd og HRH laver ved siden af, i form af materialer, blandt andet også på elevatoren, og så noget bliver der foregået meget af. Og jeg må så indrømme, at jeg er også meget chokeret over, at Bent sidder der og fortæller, hvordan man kan sabotere de her kameraer og sådan noget. Det havde jeg godt nok ikke forventet. Men det er jo argumentation for at stemme imod det her. Men jeg synes i hvert fald, at jeg synes kun, der kan være én ting. Det kan ikke blive værre. Vi kan kun tjene penge på det her. Det her, det er et års budget. Videoovervågning, det er noget, der holder mange år ude i fremtiden. Der er noget service på, men det er trods alt småpenge på servicen. Så jeg tror, i løbet af ganske få år, så er de penge i hvert fald sendt ind. Og det er i hvert fald forløbet, hvad jeg har herfra. Så giver jeg ordet videre til vores oplæser derovre igen. Værsgo, bare. Ja, tak. Så fik I også en lille smule overtid på, så det er godt nok, at vi kan dele sol og vind lidt lige. Det jeg godt lige vil starte med nu, det er, at begge hold får lige et spørgsmål til vores start. Det var Birk Nielsen, der kommer nu indlæg. Så hvis de to hold vil starte med, hvis de har et spørgsmål til det, politimanden kommer og fortæller os, skal vi starte der over hos jer.